Så nu har jeg påført alle de her produkter. Så nu vil jeg altså bare rene mit hår. Så nu vil jeg bruge noget elastik. Og det er simpelthen gør sådan der. Sådan der. Og så jeg bare laver en almindelig hestehale. Og så kan du se i hurtigt, når jeg sætter de andre i. Ja. Så nu har jeg fået elastikken i. Undskyld for det tog lidt. Så tager jeg altså bare noget af de her produkter igen. Først tager jeg den her. Så tager jeg denne her, der gør dit hår fladt. Så tager jeg denne her, som gør det hår kommer nemt ud, og det filtret. Så tager jeg den her i. Og håber I kunne lide det her med mit hår. Så ja, hej. Og bare lige for at se det bag. Sådan en her. Jeg har nok set det før på kanalen, men det er ligesom Aladdin. Ja. Og så ja, hej.